Vi skal forklare begreberne under de verbaltekstlige virkemidler og sætningsbygning. Det første, jeg vil snakke om, er de verbaltekstlige virkemidler. Herunder vil vi gerne snakke om leg med sproget, der er en ting, der hyppigt bliver anvendt i reklamer, hvor der bliver brugt ordsprog, talemåde eller ordspil. Reklamerne kan derfor danne associationer til, at produktet kan blive husket bedre. Vi har et eksempel med ordspil, en reklame fra Naturel. Her får man at vide, at man befrier sit ansigt for snavs, hvis man bruger deres produkt. Ordspillet kommer af ordet befri, da man teknisk set ikke kan befri et ansigt. Det andet eksempel, vi har, er ordsproget. Virksomheden Gajol har valgt at gøre brug af traditionelle danske ordsprog i deres reklame. Denne overskrift tiltrækker opmærksomheden, da ordsprog virker bekendt for mange. Disse to danske traditionelle ordsprog bruges dermed til at vende til noget sjovt. Da Gajol og alkohol laver de sjov med disse ordsprog ud fra konceptet med, at man drikker sig fuld af Gajol. Det næste virkemiddel, vi har, er talemåde. Vi har valgt at tage virksomheden Victoria Milan som et eksempel. De bruger talemåden "du lever kun én gang" i deres markedsføring, og ved at gøre brug af denne talemåde formår de at lokke kunden. Talemåden får den lyst til at være mere dristig i det, at det er et faktum, at vi kun har et liv, som skal være så godt som overhovedet muligt. Derudover bidrager det til, at man som kunde får følelsen af, at det er ok at have en affære, nu hvor man kun lever én gang. Det næste virkemiddel, vi har, er lyd og rim. Det er, når der laves ordsammensætning i en reklame, hvor der fremkommer en lydmæssig effekt. Det kan eksempelvis være et bogstavrim, som vi også ser i reklamen Super Pink siger farvel til pletter. Her er det et bogstavrim med P, fordi det er på, pink og pletter. Her ses bogstavet P gå igen for at skabe et bedre flow. Næste er sætningsbygning. Det er her, hvor man undersøger sprogets sværhedsgrad. LIX er læsbarhedsindekset, hvor der udregnes, om det er lige svært til let læseligt fra alle læsere. Sværhedsgraden udregnes, hvor formlen forstås som antal ord per punktum længde langt sammen med procentdelen af de lange ord i teksten. LOM er en mere simpel metode, hvor det står, hvor lange ord og meninger. Her bliver der igen vurderet sværhedsgrad mellem meget let og meget svært. Formlen lyder således antal lange ord divideret med antal punktummer. Hvis vi tager udgangspunkt i den samme reklame, som vi brugte ved lyd og rim, har vi regnet LIX til 19,66, hvilket betyder, at den vil være letlæselig for alle. Det vil sige, at der skal ingenting til at forstå denne reklame. LOM har vi udregnet til 0,5, hvilket vil sige meget let. Placering af udsendelsesordet i sætningen har stor betydning for reklamen. Ved forvægt er udsendelsesordet placeret sidst i sætningen, og ved bagvægt er udsendelsesordet placeret først i sætningen. I daglig tale bruger man ofte bagvægt, men når der er tale om komplicerede produkter med mange informationer, bruger man ofte forvægt. I reklamen, som vi brugte lige før, er der bagvægt i det ordet stol er et udsendelsesordet samtidig med, at det er placeret først i sætningen.